Okay, så første spørgsmål, de teknologiske forudsætninger, det omhandler meget med industrialisering i 1850, når det kom til dampskib, damplokomotiver og andre, også våben, og der har vi citatet der med våben, men det gør det generelt lettere at udforske verden, når det også kom til transport. Anden, det videnmæssige, de videnmæssige forudsætninger, det var, når det omhandler, at der var en større interesse, når det kommer til at udforske verden, og det kommer også, når det kommer til innovation med, medicin og, medicin og hygiejne. Der har vi også set der. Ja. Og de moralske forudsætninger, det var det her med, at mange af de vestlige lande havde de havde sådan den der tankegang, sådan en meget kontroversiel tankegang med, at de sådan en etrocentrisk tankegang med, at de gerne vil civilisere og oplyse de mindre værdige eller primitive mennesker. Ja, det var det. Ja, okay. Og så nummer 2. De 3 økonomiske årsager. Den første, det var, som der er direkte ses i citatet, at der var et lille skred i økonomien hos nogle af de industrialiserede lande, og investeringer i industri gav lavere udbytte, og man måtte, så jeg tror også, vi forstod det, så man måtte sprede sig lidt ud, for så også at være mindre sårbar. Og anden forklaring, årsag, er, at man ønskede i takt med industrialiseringen, så havde man nye varer at sælge, og så ønskede man at finde nye markeder at sælge de her på. Og til sidst, så var der en masse nye råstoffer, som man nu også havde kæmpe efterspørgsel på, ifølge takt med industrialiseringen, som fandtes i mange af de her lande. Lidt omkring de politiske årsager, så var der typisk en sådan form for magtkonkurrence mellem nationerne, både når det kom til innovationsspørgsmålet, men også i forhold til territorier. Og især blandt franskmændene var der håb om at opnå mere sådan national prestige, og britterne havde jo erobret flere sådan områder langs Indien, sejlruterne i Indien, og så var der ligesom lidt et magtkonkurrence omkring, hvem havde egentlig mest. Både i forhold til territorier, men også i forhold til magt. Og desuden var der også nogle politiske konsekvenser for bosættelserne i Afrika, hvor der opstod en næsten form for besættelseskrig mellem sådan de engelske og de franske kolonier. Så der var ligesom, kan man kalde det der var nogle grunde. Der var både det her med, at man ville have mere magt i form af flere penge, og så var der også det her med, at der var noget geografisk strategisk ved at udvide sig, og også ligesom at vise sig frem på den måde i forhold til de andre kolonimagter. Ja. Perfekt.